Jeg blev gift i 1918. Og det var under små kår dengang. Vi havde 2 kyr, da vi begyndte. Så der skulle jeg spares. Og det billigste, det var jo den kunne selv lave. Derfor vi bare jo altid i store år. Og det begyndte vi med i januar 1840. Der skålede vi af ro. Og så, den, så kom vi sur det i et. Hvad var det, der blev fyret med? Det var som regel kvars. Vi skålede op i et plantage. Og sådan her til råbrød, det havde man ikke en kvarter. Så sådte vi gerne kår, ikke? Og der var vi gerne 4-5 kører, så var åen som regel fuld. Men når så vi havde sådan en kår, så kunne vi godt bo både kringler og små kører, der vil jeg sige, og inden råbrød skulle. Jeg kan huske, under første verdenskrig, der knep snart, kunne få liv fuld. Jeg kan huske, jeg var ude til den sted. Der fik vi nu her et fra mig, og så der til klokken 7 og 8, der kunne jeg også spise 7 stykker råbrød. Det var jo om 40 år. No. Det blev en jævnmange år. Om 40 år, inden at få skulle lem. Der blev de vasket. Mm. Og det skulle jo være sådan lidt forsigtigt med, i forhold til de jo nær ved lemmen.